Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en NBA-video her på kanalen. I dag der bliver det en ganske normal en af slagsen. Sidste gang der lavede vi en hel masse forskellige, men der var ikke noget gameplay. Så senere i den video her, der kommer der altså gameplay. Men vi har lige en ting, vi skal have gjort først. Som I kan se her bag ved mig, så har jeg en pakke, og den henter jeg lige hurtigt. Lige her, og det er altså den anden gave, jeg har fået af 2K Nordic Supply, som har sendt mig dem her for selvfølgelig at støtte mig, men også fordi, at de støtter op omkring det her projekt med at gøre NBA 2K til noget større i Danmark og i, ja, i hele Norden selvfølgelig, og melde jer ind i den Facebook-gruppe, som jeg altid snakker om, hvor at der sker ikke så meget derinde lige nu, men det kommer der til på et eller andet tidspunkt, så det finder vi ud af. Men lad os først lige se, hvad det er, vi har fået i dag af 2K Nord. Wow, hvad er det? Boom, siger det. En Minnesota Timberwolves trøje. Den klub, jeg startede karrieren i 2K18 med min mand. Og det er selvfølgelig med The Man, Jimmy Butler, bagved. Så det er en vanvittig fed gave, og jeg tænker, at, at jeg tager den på senere, når vi skal køre igennem højdepunkterne. Og en anden ting, at, som de også har givet, de har givet mig 150.000 VC i 2K18. Og derfor skriv ned i kommentaren, hvad I synes, jeg skal bruge dem her på. Jeg kan jo ikke opgradere min main spiller mere. Han kan ikke opgraderes mere lige nu. Så I kan skrive, om jeg enten skal bruge det på tatoveringer til spilleren, på trøjer til spilleren, på pakker i my team, eller om jeg skal lave en helt ny mand og gøre ham god. Det er ikke sikkert, at jeg tager imod nogle af jeres forslag, men det er så, jeg får et indblik i, hvad jeg kan bruge dem på. Men jeg tænker, lad os nu bare lige komme til højdepunkterne og snakke noget NBA. Og ja, gutter, her går vi altså i gang med højdepunkterne. Jeg har selvfølgelig fået den nye Timberwolves trøje på. Den ser lidt eller mig. Jeg ser lidt tyk ud, men det er fordi, jeg har en hættetrøje indenunder. Der er skide koldt herovre. Det vi ser højdepunkter fra i dag, det var noget, der hedder House Rules. Vi spillede på et tidspunkt. Det er vist de første to eller tre kampe, vi ser derfra. Og så en enkelt kamp. Walk-on. Faktisk kun en enkelt halvleg, fordi jeg vil ikke have videoen. Den var længere end 8 minutter cirka, sådan nogenlunde. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med at snakke om lidt forskellige ting. For det første, NBA Combine er slut. Jeg er bange for, at jeg ikke tror, at nogen af os danskere nåede at spille 40 kamp. Det var jo det, der var kravet. Man skulle spille 40 kamp, og så skulle man lave sådan en ansøgning over nettet. Jeg fik ikke spillet den eneste. Faktisk, jeg har ikke spillet NBA i hele februar. Det er i hvert fald minimum 22 dage. Så jeg regner faktisk med at gå i gang med at streame lige om lidt. Så hvis I ser den her video med det samme, så kom ind og se noget stream, hvor jeg spiller noget 2K. Og så skal vi selvfølgelig snakke noget NBA, fordi der har været All-Star-kamp i weekenden, og det var fucking nice. Fredag aften, der var der Rising Stars-kamp. Den tror jeg, den var fed nok. Jeg har kun set højdepunkter. Jeg var i byen der, så kunne ikke rigtig se hele kampen, men Bojan Bogdanovic, eller Bogdan Bogdanovic, jeg aner det ikke. Der er to Bogdanovic i ligaen. Ham, unge af dem, fra Sacramento Kings. Han endte med at vinde MVP'en. Overraskende? Nej. Forventeligt? Overhovedet ikke. Jeg havde ikke lige set, at det var ham, der skulle gå ind og tage den her rookie MVP, hvis man kan kalde det det. Men flot af ham, han har et godt skud, og det var også det, han levede på til All-Star-kampen, at han fik sat nogle træer. Jeg tror, han skød over 50% i hvert fald på bag linjen. Så det var rigtig flot af ham. Og så lørdag kom vi så til først og fremmest Skills Challenge, hvor jeg havde sat mine penge på Markkanen af de store, og selvfølgelig Spencer Dinwiddie af de små. Og det var jo lige de to, der gik i finalen, så det var ret nice. Vandt nogle penge på det, og synes egentlig, det er svært at sige, hvad der er fortjent, ikke? Men lad os lige hurtigt give et skud til Embiid, der valgte at bare kaste sine tre bolde, i stedet for at prøve at lave en aflevering. Det var sgu meget sjovt. Embiid, han er en mand af folket, så det var fedt nok at se. Efter det, der nåede vi til trepointskonkurrencen, som var lidt af en skuffelse, på trods af, at der blev lavet rekord. Fordi at, hvad skal man sige, Paul George, han går ind og laver, 9 point på sin 25 kast, hvilket er sindssygt, når han faktisk, det var en af mine kammerater, der havde smidt penge på ham, og jeg havde egentlig også rimelig gode forventninger til, at han i hvert fald skulle nå finalerunden. Bradley Beal skuffede lidt, der var rigtig mange, der skød dårligt, det lignede, da man så det, der lignede det lidt, at der var noget vind, der var i vejen, eller sådan noget, fordi at det var sådan fra den ene side af, der havde alle sammen skød fuldstændig skævt, bortset fra to. Klay Thompson laver 25 point i finalerunden, og det burde som regel være nok til at vinde, men Devin Booker ender med at lave 3-points-rekord og rammer 28 skud. Hvis I ikke kender reglerne, så gå ind og læs op om dem. Det er noget med nogle moneyballs, som giver 2 point. Dem er der vel 9 af. Så i det hele, der kan du vist få et vist antal point, som er mere end 25, på trods af, at du kun har 25 bolde. Nå, men den vandt Devin Booker.
faktisk lidt en outsider for mig også, fordi at han jo kom nummer 3 for 2 år siden, hvor det kun var Splash Brothers, der endte over ham. Og så nåede vi til dunkekonkurrencen, hvor at vi gik all in på Donovan Mitchell, og han endte med at vinde. Om det, han lavede det bedste dunk, det ved jeg ikke. Personligt synes jeg, at Larry Nance Jr. lavede det bedste dunk, hvor at han altså laver, ja, jeg ved ikke, om man skal kalde det en form af double alley-oop. Det var i hvert fald, rimelig sindssygt, fordi jeg tror ikke rigtigt, at der var nogen, der kunne se det i første omgang. Det var kun i replayen, at man lige kunne se, at han kaster den op som alley-oop, og så når han har gribet den, kaster den ind på pladen igen og dunke. Så det var ret vanvittigt. Jeg har set nogle videoer med Oladipo i dag, hvor at han viser de dunk, han, jeg kan ikke huske, om det var det, han havde planlagt, hvis han skulle komme til finalerunden, eller om det var noget, han havde fundet på siden. Men han havde også været en god bejler til konkurrencen, hvis han var gået videre. Han missede desværre sit første dunk ved at misse alle 3 skud. Det får man stadig lidt point fra, men det er som regel svært at gå videre fra første runde, hvis man misser alle 3 af sine første dunks. Og All-Star-kampen. Jeg ved ikke, jeg tror alle havde set den komme, at det var LeBron James, der skulle ende med at blive MVP. Jeg ved ikke, man kunne tydeligt se, at det var mere intenst rent forsvarsmæssigt, men samtidig med det, så kom der altså stadig en god del point, også flere end, ikke end der kom sidste år, men flere end der har været før i tiden. Så det synes jeg bare, det viser lidt om, hvor gode spillerne i ligaen er blevet, fordi selvom de spiller forsvar, så godt angreb slår godt forsvar, simpelthen, så simpelt er det. Og LeBron James, han blev altså MVP for 3. gang i sin karriere, All-Star MVP. En sjov lille fact, siden Westbrook han blev All-Star for første kamp, der har han vundet All-Star-kampen hvert år. Han er også blevet MVP 2 gange, min yndlingsspiller selvfølgelig, Russell Westbrook, shout out. My man Jimmy Butler spillede desværre ikke, han må have fået en skade i løbet af All-Star-kampen eller sådan noget. Fordi han fik altså ikke et eneste minut på banen, han sad på bænken, og det var faktisk først da anden halvleg startede, der var kameraet på ham, og så tænkte man, hvorfor spiller han ikke egentlig? så det var ærgerligt, men 100% All-Star-weekenden var fed. Jeg ville ønske, jeg kunne have været i Cinemax i København, men min kæreste havde fødselsdag i fredag, så derfor valgte vi at være sammen med hende hele weekenden. Mig og min kammerat, som jeg så det med. Så det må blive næste år, hvis de laver noget lignende, eller hvis man nu skulle til USA og se All-Star-kampen. Men som I kan se her, okay, det blev så 3 quarters, vi så højdepunkter fra den kamp her, men jeg gad egentlig ikke lige at vise det sidste, fordi videoen allerede næsten er 8 minutter lang. Derfor har jeg heller ikke særlig meget taletid endnu, og I kan se, at vi vinder kampen. 18 point, 14 assist, kampen spiller. Så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, I nyder de her NBA-videoer. Tusind tak til NBA 2K Nordic for den her fede trøje og alle de andre gaver. Husk at subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare næste gang.